Marouf, hvis du lige skal sætte ord på kampen i dag mod Fremammer 2-1 nederlag, hvad husker du det her opgør for? Jamen, en hård spillende kamp, hvor vi egentlig kommer til chancer, men hvor vi mangler den sidste skarphed, både i deres felt, men også egentlig i vores. Yes. Er det det, at der bliver jeres største problem i dag, at det er skarpheden i felterne? Ja, egentlig, så skal vi minimere de fejl, som vi laver, så modstanderne ikke går ned og skruer, når det er. Så mere kynisk, det er egentlig det. Ellers så synes jeg, at vi fighter rimelig godt i dag.